Og så Christoffer! På 10-19. Ja, overgangsrekorden er 10-19. Hvad er det, siger du? Ja, verdensrekorden er 10-19. 10-19? Ja. Ej, vi har lige slået det op, ja. Og så Christoffer! Ej, hvor er det sindssygt. Kom nu, Christoffer! Hæng hjem! Hæng hjem! Fik han den? Hvor må du være demoraliserende at løbe imod? Godt, det er mig. Ja, det ser godt ud. Det er også en meget fed helbak, vi har fået. Ja, så er det den anden. Hvad hedder han? Det er faktisk ikke... Var det alligevel ikke hurtigere end 12,77? Nej, det tror jeg ikke. Der var en god modvind. Der var været tung, så. Løber han stærk, Rasmus? Hvad? Løber han stærk? Ja, du kan ikke løbe fra her. Okay. Stærk, Christoffer! Ej, hvor er det vildt! Det var så den klubrekord. Ja, den klubber ikke den danske rekord. Ej, hvor er det vildt. Hvad er vinden? Hvad er vinden? Ej, den er minus, hvis den er noget. Hvad er den? Hvad er vinden dernede, Michael? Sådan, Christoffer! Hvad var vinden? Minus 1,0. Christoffer? Hold løbet! Minus 1,0. Kan han ikke høre? Det tror jeg godt, han kunne høre.